Vi er i gang med noget her i Studie 3 på Radio Limfjord her til morgen. Vi har fået besøg af en familie, som har udviklet verdens sjoveste spil. Og hvis man tænker verdens sjoveste spil, er det så på en Nintendo eller en eller anden ting. Det er det ikke. Det er faktisk et godt gammeldags brætspil. Lad os prøve at gå ind og se, hvordan det ser ud. Nu skal I ikke gå nogen steder, for nu skal vi spille det her spil, det hedder verdens sjoveste spil. Det hedder faktisk Skæg og Briller. Det kan være, at vi lige skal sige hej på Facebook. Vi sender live lige i øjeblikket. Allan står bag kameraet. Jeg ved ikke, om du lige, mens vi løber reglerne igennem, kan filme den plade her, spilleplade, for den er en lille smule speciel. Hvem af jer vil lige forklare reglerne lynhurtigt? Det kan jeg lynhurtigt gøre. Normalt i et normalt brætspil, der starter man jo med at slå med terningen, men i vores er det en lille smule anderledes. Der starter du faktisk med at dreje på det her hjul, med den her pil, vi har. Og så får du en eller anden udfordring. Du skal klare, det kan være, at du skal svare på et spørgsmål, eller det kan være, at du skal klare en eller anden skør udfordring. Og så hvis du klarer det, er belønningen, at du må slå med terningen. Så må jeg først slå med terningen? Ja. Okay. Og rygge. Og rygge, ja, selvfølgelig. Okay. Så det er sådan lidt omvendt. Og der ligger nogle skæg og nogle briller også. Det er jo også det spillet hedder. Hvilken rolle spiller de? De spiller sådan set, altså du kan få dem på to måder. Enten ved at lande på feltet på hjulet her, eller ved at lande på et felt på selve spillerbrættet. Efter man har slået med terningen? Selvfølgelig. Godt. Og den funktion de har, det er simpelthen bare, at når du tager dem på, så kan du bare sidde og se helt fantastisk. Ja, for det er noget med, så skal man sidde en runde over, eller Nej, hvad er det? nej. Nå? Jeg skal ikke sidde over. Nej. Men man må bare ikke mere i den runde, når man har fået briller. Ah, okay. Og så kunne du bare sidde og se rigtig godt ud ind til det næste for den. Puh, ja. Så Nå, skal vi ikke prøve at kaste os ud i det? Jeg er sort. Hvem er blå? det er jeg. Hvem er grøn? Det er mig. Og hvem er lyserød? Gæt Ja, en gang. det- Ja. Godt. Hvem starter? Jamen, vi kan da lade vores radiovært starte. Det kan jeg godt. Jeg kan Ja. godt. Og så spinner jeg på pilen. Ja. Det var lidt langsomt. Det Det er er en duel. kategori. Og hvad er det for en kategori, siger I? Det er duellen. Så skal man så... normalt er det jo den sidste, man skal i duel med. Ja. Og det er den, der ligger sidst i Okay. feltet. Og det er også for at samle dem lidt, så den bagerste har en chance for at komme lidt frem. Ja. For det er den, der vinder duellen, der må slå med terningen. Aha. Så du skal vælge en, du vil duel med, inden vi trækker kortet. Nu er det meget passende, når jeg spurgte, hvem der var hvem på hvilke farver. Men jeg tror, jeg er jo sort. Skal vi tage den grønne? Det er altså med. Okay. Ja, det var dig, der sagde, der aldrig vandt. Det er en god start. Hvad skal vi duellere om så? Så tager jeg et kort her, og så læser jeg det højt. Og så skal I være klar nu. Okay. Hvem slår hurtigst en koldbøtte? Så skal vi ned. Så skal vi... Jeg Så kan skal ikke slå, I det bare- kan jeg simpelthen ikke. Jeg hopper lige op. Jeg tror ikke engang, jeg kan slå en bold. Er du klar? Jamen, det er for sent. Du har tabt. Nå, jeg har tabt den alligevel. Og vi spiller lige herom. Så er der ingen grund til, at jeg gjorde det alligevel. Nå, hvad så? Nu galt det så om at være hurtig, og Jeg blev helt rundt af det her. lillebroren her vandt jo så. Og hvad Så må han jo slå med terningen. Så må han slå med terningen. Malte. Selvom det var dig, der faktisk landede på duellen. 3. Og men ingen straf for mig. Ingen straf. Udover at du ikke må slå, selvfølgelig. Jeg skal ikke lande på det duelkort der mere, det er helt sikkert. Så er det mig. Ja. Jeg tænker, mens I lige slår videre, I må gerne spille. Jeg tager bare lige et stykke musik mere, og så kan vi lige være med. Der er video på Facebook lige i øjeblikket. Man har altså mulighed for at vinde det her verdens sjoveste spil lidt senere på morgenen. Lige her, John Mayer, Your Body is a Wonderland. Også godmorgen til jer på Facebook. Det kom alt for Er der flere koldbøtter i det spil her? Nej, der er nogle andre ting. Somewhat. Der rykkes. Så er det mig. Jeg er landet på duellen. Så jeg skal i duel med den, der ligger sidst. Og det er så en af de der farver. Så vælger jeg også at gå i duel med Leon. Så er det en anden del. Så skal du læse kortet op. Du er med på, at de snyder, ikke? Nej. Er du klar? Er I klar? Jamen, er vi nødt til at gå herud, hvis der skal slås Nej, koldbøtter? det behøver I ikke. Jeg kan godt advare først det der. Hvem tager først de skæg og skøre briller på? Og hvem har så vundet her, hva'? Det har du. Jeg ved sgu ikke, hvor stor en vinder jeg er i det her spil. Og så må jeg stå med det her på. Ja, så skal du beholde. Og så må du slå, selvfølgelig. Den var der. Så må du rykke. Jamen, det er jo meget muligt. Hvor meget må jeg rykke? 4? Der er jo ikke til at sige noget som helst. 1, 2, 3. Så lander jeg alligevel på skæg og brillerne. Så er det tur. Jeg tror, at næste gang, Allan, vi skal gøre det her, så bytter vi. Så holder jeg telefonen, og så spiller du. Okay. Så slap du af med brillerne.
Jeg håber ikke, de er alt for våde at svede derinde i. Det var heldig. Ej, så er jeg det overlever Malte. nok. Er det mig? Ja, man skal jo dreje. Hvis jeg lige kan nå ind her. Hvad får jeg? Du fik også en duel. Hvem skal du i duel med? Jeg tror, jeg vælger... Du skal vælge mig. Og det er fordi, du er sidst. Ja. Nej. Nej, Thor han er der også. Jeg er heller ikke kommet ud, de står på det samme. Jeg vælger Thor, fordi han har ikke. Okay. Man beholder jo brillerne på, hvis man skal i duel. Okay. Det gør det bare sjovere. Og man læser aldrig selv op, når man skal Okay. et eller andet. Hvad Er I klar? Skal vi gå Ja. ned? Ja. Okay. Vi er klar. Hvad skal der ske? Hvem kravler først under en stol? Det er min stol, det her, Thor. Okay, det kommer ikke til at ske det her. Jeg vælger den her. Det kan jeg overhovedet ikke. Nej, det kan jeg ikke. Kan du ikke komme igennem? Nej, så du kan vist heller ikke. Jeg bliver nødt til at give op. Man skal helt igennem sig allerede. Ej, Yes, jeg tror, vi har en vinder her. Hvem mand? Det kan være godt. jeg vandt ikke i hvert fald. Sådan. Så må du slå, Malte. Så sætter vi lige store glas her. Det er altså det her spil, som man kan vinde lidt senere, som vi taler om i radioen, når der ikke lige er John Mayer i den stil. Lidt for pustet. Det gør ikke noget med lidt for pustet. Jamen, det er jeg stadigvæk af den koldbød, ja. Hvem er lige drejet? Det har jeg. Så er det Malte, der skal dreje. Nå. Ja. Nej, men jeg drejede jo lige. Nej, det var mig, der fik duellen. Ja. Gåder. Nå, er du klar? Hvad går rundt til alle huse, men kommer aldrig indenfor? Er det ikke vejen? Jo, det er flot. Det er også spiset, når man har kunnet til at udvikle spillet, og det er klart. Hvad skal Jamen du altså, jeg havde jo ingen mulighed for at vide det. få? Nej. 6. Uha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så er det dig. Nå, så sker der ingenting. Gåder, det er jeg god til. Det tror jeg. Eller det var jeg ikke lige på den der. Sørens far har 3 børn. Den ene hedder Rip, den anden hedder Rap. Hvad hedder det sidste barn? Søren. Ja! Hvad skal jeg slå? Sådan. Godt. Og der spurgte jeg om, at det var Sørens børn. Nå, det var godt. Den gik. Det var mere held end forstand. Den er tricky. En enkelt. Det er ikke sikkert, at du behøver at sende mere. Så kan vi jo bare sige, at jeg har vundet. Hold lige øje med Facebook herinde, når vi laver en video lidt senere, så har jeg mulighed for at vinde det her spil, som hedder Skæggeskurbrødre. verdens sjoveste spil.